Her ser vi en raket fra Stevns Klint. Det er nummer 5. Så, der løbes tilbage, og der fyres. Her har vi en raket fra Supreme. Det er en fra sidste år, det er derfor den har sølvpapir. Men det er sådan set det samme raketter som i år. Der affyres! Der tændes, der affyres. Den går også lige op, det er ikke godt. Den var for... Og den gik højt, hold op. Ej. Her har vi jordskælv for kontinentet, batterisortiment. Hvor lejt er det, du bruger?